Abi. Dimaş gitti ya. Nu skal vi være. Lad os jo, måske mangler der lørdag formiddag. Ja, det er rigtigt. Jeg siger altså, skole, at det er vigtigt at skole. Det er rigtigt. Det vil altid være. Ja, ah, lækkert det der! Er det Sisse Fisker? Du må ikke nede, så du må ikke. Ah, det er lækkert spillet det der, Himmeløv. Ah, det er udmærket! Godt arbejde! Hvem er her? Mathias! Det er godt nået, det der Himmeløv! Sådan! Har du slet ikke fået tæt fra kameraet? Jo. Det var så okay, når vi kører videre. Ja, ja. Det var ja, ja. Jo, jo. Men det var jo godt. Gå fremad! Det gør det, Emil! Fornøjelse! Han kommer bag i kamp! Vandet!